Yemen danner den sydvestlige spids af den arabiske halvø og er en af de ældste civilisationens vugger i Mellemøsten. Landet har en af de smukkeste heste i verden, Abaya, en af Al-Kamsa-linjerne, der er opført i Abbas Pasha-manuskriptet. Arabiske undersåtter af Al-Kamsa-slægten, kaldet Asil i Europa, betragtes som de reneste. De kan spores fra deres beduinske oprindelse til i dag. Dens navn kommer fra Abayaya, eller frakker, som en arabisk hoppe havde på halen, da hun flygtede med sin rytter. Denne hoppe blev tilbudt til Haris Intzhas af Aziz ibn Saud, kongen af Saudi-Arabien. Abaya, der oprindeligt var en sekundær udløber af Sakwawi, er en arabisk fuldblod, der er højt værdsat for sin skønhed. Abaya besidder visse fysiske egenskaber, der er fælles for arabiske heste, uanset deres særlige stamme eller familie. Det har en meget lignende morfologi til Sakwawi. Det er mere raffineret end Kuhailan og Hamdani, og lidt mindre. Pelsen er normalt grå, men den kan nogle gange være kastanjebrun, bar eller sort. Han har en mankehøjde mellem 1,40 m og 1,56 m til en vægt på omkring 350 kg. Abaya-hesten er særlig adræt, og i modsætning til Kuhailan og Hamdani er den brændende og livlig. Som alle arabiske heste er han intelligent og har en god levetid. Ideelt til sport, såsom polo og udholdenhed, den er udelukkende forbeholdt erfarne ryttere. Den bruges i mange discipliner, hvor dens livlighed kan udnyttes, såsom speed racing. Traditionelt opdrættes den i ørkenen af beduinerne Shammah i Syrien og Tahawi i Egypten. Abaya er Yemens nationale hest, hvor den har en særlig plads. I landet anses den for at være en race i sig selv.